I dag er jeg taget en tur til Havnsø, og det er fordi, at familiedykkerne, som jeg er medlem af, har i dag planlagt en lille hyggetur ud til Nekselø, som ligger herude bagved. Og i denne forbindelse har jeg fået æren af, at jeg skal sejle den her båd her. Det skal nok blive sjovt, fordi jeg har faktisk ikke sejlet en båd, siden jeg tog mit speedbåd-certifikat, så det bliver noget med tungen lige i munden, og så læse det stille og roligt derud og lige vende sig til at ligge og sejle igen. Desværre er der ikke særlig mange, der er tilmeldt, fordi at i morgen er der nemlig planlagt, at nogle af medlemmerne tager til Egypten, til Chakra på en dykkertur, og det gør så, at der er også flere, der har meldt afbud til i dag, desværre. Så situationen er faktisk den også, at jeg kommer til at skal sejle båden alene, fordi mange af de andre medlemmer har egne både, og nogle er allerede sejlet over, og nogle kommer med over i dag. Lige nu sidder jeg og venter på nogen, som jeg skal følges med, som jeg skal sejle over sammen med ifølge. Så er vi kommet en tur på vandet, og jeg har fået en sejlmakker med i dag. Halløj. Og vores destination, den er derovre. Og dem vi skulle følges med, de ligger derude, de har lige givet gas. Så det kan være, at vi kan gøre det samme lige om lidt, fordi man bliver jo lige lidt oplagt til at prøve, når nu man er ude på vandet. Men ja, så har man sgu også prøvet det.